Ja, nu skal jeg vise jer, hvor jeg har sovet i nat. Først så kommer man kørende her ind, parkerer man sin bil ud fra, hvor der nu er ledet. Så kan man se, hvad man kan få. DVD, PS2, Wii og sådan nogle ting. Når man parkerer, så tager man sine ting. Åh, så skal man passe på, for japaner er her at lave. Au. Og så går man op her. Man er op til nummer 105. Så er det her, jeg bruger. Du skal sætte sådan sko. Det er japaner. Og så kommer man ind i den vildeste pornohybel. Her er jeg sovet. Med det store fjernsyn. Der er godt nok ikke Wii og PlayStation. Det ved jeg ikke, om man kan bestille. Men så kan man så alt muligt her bestemme, hvordan lyset skal være. Hvis man hellere vil have det sådan lidt hyggeligt. Eller man kan også køre. Det vil slukke det der. Her kan man skifte. Tænder man alle lyset, så er der radio. Volumen hernede. Og så her, hvis man lige bliver heldig. Det var jeg ikke. Og så her, det er lidt svært, skal lige se her. Det her, man betaler. Så simpelthen så, jeg har lært, at jeg skal trykke på den gule. Så skal jeg trykke der, hvis nok. Fuck, nu kan jeg ikke huske, hvordan det var. Der. Så kører man sit kort igennem. Så har man betalt. Jeg skal også lige se badeværelset. Jeg har taget bad. Der er simpelthen boblebad. Det fandt jeg desværre først ud af for sent. Så havde jeg ligesom været bad. Så kunne det også have været meget cool. Det, så er det sådan egentlig, så er der alt muligt. Man kan vælge med toilettet, selvfølgelig med det sædvanlige. Sådan vil jeg lære det. Det er, hvis man er en dame. Så er der to til mænd. Der er en, der er sådan en lige stråle, og en, der er sådan en blød stråle. Shower og bidet, tror jeg, de kalder det. Men det er hyggeligt. Og hvis man så har lyst, så kan man så gå herover og nyde udsigten. Gråvejr. Endnu en dag med gråvejr, hvilket nok er meget godt, fordi jeg skal køre til Tokyo. Det kan man også spille golf der. Det er det der golfnet der.